Hej, Jyske Bank. Jeg holder heroppe i Jyske Bank Helsingør, fordi det var i Helsingør, at det hele startede. Jyske Banks afdeling i Helsingør startede i 2008-09. Der startede Jyske Bank dengang med at udsætte mig og min virksomhed for bedrageri. Det var et bedrageri, der handlede om, at Jyske Bank skulle tjene flere millioner. Jyske Bank, de startede med at lave dokumentfalsk. Det skete tilbage i 2009, hvor at Jeanette Kofod Hansen ved dokumentfalsk og misbrug af fuldmagt har tinglyst en gæld på en lån, eller jamen det Jeanette Kofod Hansen tinglyste gælden på et lån, der aldrig har eksisteret. Det har Jyske Bank simpelthen brugt til at holde mig op på, at jeg skulle betale renter af et lån, der ikke findes. Det handler om millioner. Det er mange penge for Jyske Bank. Men det er selvfølgelig endnu flere penge for mig. Men når Jyske Bank laver bedrageri for millioner, og I gør det imod mig, så gør de det sikkert også imod andre kunder. Hvor mange andre kunder har været udsat for, at de er blevet udsat for bedrageri af medarbejdere i Jyske Bank? Denne gang var det Nikolaj Hansen, Jeanette Kofod Hansen, Kasper Dam Olsen og Annette Kirkeby fra Helsingør-afdelingen, der stod bag det organiserede bedrageri mod min virksomhed. Ja, det kan godt være, der står realmelderne her, men de er tæt forbundet med Jyske Bank, så længe det varer. Fordi jeg kan ikke forstå, at en stor virksomhed vil hænge sammen med en lille virksomhed. Eller, Jyske Bank er jo ikke så stor. De kan jo godt blive væk. Men hvordan realmelderne vil lave forretninger med en bank, der laver bedrageri, det må de om. Men det er ikke det, det handler om. Det handler om, at Jyske Bank har lavet bedrageri, og det er min opgave at fortælle det. Jeg vil selvfølgelig hellere tale med Jyske Bank, men det vil ikke tale med mig. Så nu får de min bil, som er ny her. Den bliver dekoreret med reklamer om Jyske Banks mandatsvig og dokumentfalsk. Der kommer til at stå på en pæn måde. Anders Christian Dam, Jyske Bank, står bag organiseret kriminalitet mod kunden. Det er støttet af Jyske Banks bestyrelse. Den danske stat og statsministeren Mette Frederiksen støtter det. Hun er i hvert fald dækket over det. Og Mette Frederiksen, statsministeren, vil have sagt, hun er ligeglad. Jeg har fortalt Mette Frederiksen ved mail, og statsministeriet og Jyske Bank laver bedrageri. Det fodrede mig også tilbage til 2019, 1. maj, der skrev jeg direkte til Lars, Lykke, Rasmussen og Venstre, at Jyske Bank laver organiseret kriminalitet. Men de er ligeglade. De gør ingenting. Der er faktisk ikke nogen, der har gjort noget som helst. Jeg har skrevet om det her i rigtig mange år. Helt tilbage i 2015, i november måned var det, der startede jeg med at have en lille bil, som stadigvæk står på gaden. Der stod der Jyske Bank, og så stod der bedrageri og sådan nogle ting. Så var der en kunde inde på Østerbro, der skrev ind til Jyske Bank på Vesterbrogade nummer 9 og sendte et billede af mig ved siden af bilen, hvor at, han skrev til Jyske Bank, hvad er der noget om snakken? Hvad er det for noget? Laver Jyske Bank bedrageri? Nej, Jyske Bank laver jo ikke bedrageri. De laver dokumentfalsk og meget mere.